lige arbejde med polynomier, især andengradspolynomier. Og først skal vi godt forklare, hvad et polynomium er, og det gør vi ved at skrive den her forskrift op. Og et polynomium, det er, hvis den følger den her forskrift, og det mest kendte, der er både et førstegradspolynomium og et andengradspolynomium, og så et endegradspolynomium, som vi har her. Og der den endte grad, det vil være den største grad, som polynomiet er. Så et andengradspolynomium vil for eksempel se sådan her ud. Så fordi at den anden grad det er den største, så vil den stå sådan her. Hvor at b af x svarer til k af x, og k0 svarer til c. Og konstanterne kan vi lige forklare her. Vi tager en lille skitse, hvor vi ser sådan en her. Vi ser sådan en her. Og hvor denne her, der er a mindre end 0. Og denne her, der er Prank! Emma tager fejl. Det er lige præcis omvendt. Det vil sige, at a siger altså noget om parabolens form. Desuden kan vi sige, at hvis a nærmer sig 0, så vil parablen være bred, og hvis a er langt fra 0, vil parablen være smal. Og med b fortæller noget om parablens hældning i skæringen med anden aksen. Det vil sige, hvis vi har en parabel, der ser sådan her ud, så er b den hældning af tangenten, som skærer parablen i anden aksen. Og C fortæller, hvor parablen skærer anden aksen. Jeg vil gerne kigge på et andengradspolynomiums toppunkt, som f.eks. her. Og det vil vi så kalde, at koordinaterne det hedder x og t, y og t. Og det kan man udregne ud fra formen. Og så B'et, det er det, vi kender herfra, og A, det er også det, vi kender herfra, og det er A'et, det er igen herfra, og så D'et, det er diskriminanten, som man udregner i denne her formel. Hvor at A, B og C, det er oppe fra polynomiet. Vi vil vise diskriminanten, men inden da vil vi lige fortælle, at for at finde ud af, hvornår eller hvor parablen skulle skære ved x-aksen, så finder man nulpunkterne. Og nulpunkterne er for første aksen er bestemt ved følgende formel, hvor det er minus b, og så plus minus kvadratroden af d over 2a, hvor igen a og b svarer til de værdier, der skulle være i funktionsbeskriften, og d er diskriminanten. Vi har valgt at bevise diskriminantformlen, som lyder d er lig med b i anden minus 4ac. For at gøre det, tager vi udgangspunkt i det, der hedder en andengradsligning, som i høj grad ligner andengradspolynomiet, men alligevel er lidt forskellig derfra. Den hedder ax i anden plus bx plus c er lig med 0. Så får vi tilfældigvis den gode idé at gange 4a til på begge sider af lighedstegnet. Så den kommer til at hedde 4, sådan der, a i anden, x i anden, plus 4a bx plus 4ac er lige med 0, fordi hvis du ganger noget til 0, så bliver det 0. Herefter vælger vi at lægge b anden minus 4ac til på begge sider også, og det er også en vældig god idé, vi får. Så får vi følgende 4a i anden x i anden plus 4abx plus 4ac plus b anden minus 4ac er lige med b anden minus 4ac. Så vi har så den her lange ligning, og som vi kan se, er der nogle ting, der går igen, men
På den ene side vælger vi at udtrykke b i anden minus 4ac med d, mens vi vælger at reducere på den anden side, så vi får følgende. 4a i anden x i anden, plus 4a bx, plus b i anden, da det her led og det her led går ud med hinanden, er lig med d. Nu kan vi så, ud fra denne her ligning, bruge kvadratsætning 1, så vi får følgende. 2ax plus b i anden er lig med d. Jeg nu den her op i 3 mulige tilfælde af, hvilken værdi d kan have. Og det bliver følgende, at d er under 0, d er lig med 0, eller d er over 0. Vi starter med det første tilfælde, at d er under 0, hvor man kan sige, da kvadratet ikke kan være negativt, kan man derudaf konkludere, at der ikke er nogen løsninger til den værdi af d. Det vil sige, den her kvadratsætning, der vil vi prøve at sætte d er lig med 0. Det gør vi ved bare at sætte det her d er lig med 0. Så vi får, at 2ax plus b i anden er lig 0. Og så for at ophæve, at det står i anden, så tager vi kvadratroden af det. Og kvadratroden og kvadratroden er 0, det er bare lig 0. Så derfor har vi, at det vil være 2ax plus b er lig 0. Ud fra det kan vi så isolere x ved først at trække b fra på begge sider. Og dermed går de her to led ud med hinanden. Så der altså står, at 2ax er lig med minus b. Så vil vi gerne isolere x, derfor dividerer vi med 2a på begge sider. Og vi får altså til sidst, at x er lig med minus b divideret med 2a. Og da x kun kan være én ting her, så må der altså være én løsning til d er lig med 0. I sidste tilfælde, som er d større end 0, der ved vi, at der er 2 løsninger, så derfor skriver vi, når vi tager, så tager vi kvadratroden, vi gerne fjerne i anden her, så vi tager kvadratroden på begge sider, og der skal vi have, så går de der ud med hinanden, og da der skal være 2 løsninger, så siger vi både plus og minus kvadratroden. Og så isolerer vi x, ligesom Aline gjorde før, så vi ender ud med x er lig med minus b plus minus kvadratroden d divideret med 2a. Og derfor kan vi se, at der er 2 løsninger. Og altså gælder der disse 3.